I de foregående tre film, der har jeg fortalt nogle forskellige ting om religioner i Danmark. Der er hovedsageligt tre grupper af religioner. Det er dem, der kalder sig kristne, i hvert fald siger, at de tror på Bibelen, de tror på Gud og de tror på Jesus. Så er der dem, der ikke er kristne. Det er dem, til der ikke tror på hverken Bibelen eller på Gud eller på Jesus. Så er der den tredje gruppe, og det er den gruppe, jeg hovedsageligt har talt om i de tre film, at du har set indtil nu, og det er også dem, jeg vil tale om i den sidste af de film her. Det er denne gruppe her, jeg kalder den farlige gruppe, og det er fordi, at du meget let kan komme ind i denne gruppe, uden du selv er klar over det. Du tror, at du kommer ind i en god kristen gruppe, men i virkeligheden er det en okkult og en meget farlig gruppe, som har med nogle ting at gøre, som du absolut ikke vil have noget med at gøre, hvis du var klar over, hvad det var. Den farlige gruppe kan du nemt komme ind i, uden du selv er klar over det. Derimod den kristne og den ikke-kristne gruppe af religioner, dem kan man ikke sådan, hvis man bruger sin sunde fornuft, komme ind i, uden selv at være klar over det. Den farlige gruppe har for eksempel noget med hvid magi at gøre, den har noget med healing at gøre, helbredelser, og det ser man udbredt i rigtig mange kristne kredse i dag. Den har en hel del med spiritisme at gøre, både om at kan forudsige begivenheder, hvilket ikke kan lade sig gøre, fordi der er kun én, der kan, det er Gud. Men spiritismen er jo også, efter hvad de selv siger, en kristen organisation, som siger, at de kan forudsige ting ved Guds hjælp. Og der er sådan noget som klarsyn om budskaber fra de afdøde og mange andre lignende ting. Kristen videnskab kalder sig også for en kristen organisation, en meget, meget stor organisation, som har både kirker og kontorer og bogudsalg rundt omkring i rigtig mange lande og rigtig mange steder i verden. Der er også de okkulte ting, som i allerhøjeste grad har noget med både spiritisme og healing og hvid magi at gøre, hvor man siger, at du kan finde svaret på alle spørgsmål i hele dit liv ved at bruge sådan et psykisk cirkel. Der er også sådan noget som horoskoper. Det har absolut intet som helst med religion at gøre, men der er mange, der mener, at det har med religion at gøre, og der er mange, der bruger det som en form for religion til at fortælle dem, hvordan de skal leve deres liv, og hvordan de skal gøre med forskellige ting i fremtiden. Meditation er nok en meget, meget udbredt ting, måske en af de mest udbredte ting, som mange tusinder af kristne har gået ind for, også her i Danmark. Og det er ikke en rigtig form for meditation. Den rigtige form for meditation, den består af bøn og af studie og læsning i Bibelen. Meditation, som den er på de forskellige kurser og mange andre steder, har noget med okkult ting at gøre, og ikke noget med kristendom at gøre. Yoga er der mange, der mener, at det er den helt rigtige form for at få den rigtige balance i deres liv og deres krop. Det kunne lige så godt gøre en hvilken som helst anden form for gymnastiske øvelser, og de får meget mere ud af det. Men her går man ind for en form for religion. Yoga er i allerhøjeste grad en religiøs foretagelse. Hvorfor er der så i tusindvis, ja i millioner af mennesker, som går ind for alle disse ting, når at vi inderst inde, faktisk alle kristne, er klar over, at disse ting er så farlige? Det er fordi, man ikke tager sin Bibel og ser, hvad Guds ord siger om disse ting. Jeg vil her bruge det sidste af denne film på at fortælle dig om den største og den mest magtfulde af alle disse organisationer. Den blev stiftet af en mand, der hedder Ron Hubbard, og man kan godt sige, at han er rigtig klog.
meget klog, fordi han er det formået at stifte en organisation, der hedder Scientology. Og Scientology har i dag fået foden indenfor i alle magtfulde organisationer. Både inden for politik, inden for religion, inden for økonomi, inden for militær. Ja, lige meget hvad du nævner, så har Scientology fået foden indenfor. Scientology er en af de magtfuldeste organisationer i verden. Scientology er hovedsageligt bygget på en bog, som stifteren Ron Hubbard han skrev, og de er udbredt overalt. De har som sagt foden indenfor, også i de højeste militære kredse, både i USA og i faktisk alle andre lande. Når det drejer sig om kundskab, så er der kun én kundskab, det der dur. Der er kun én kundskab, der virkelig kan bruges, og det er den, som Ron Hubbard han har beskrevet i bogen Dianetik. Det er en kundskab, som millioner efter millioner af mennesker rundt omkring i hele verden, at de går meget ind for. Og ud fra en kristen synspunkt, jamen, så kan vi sige, at det burde være Bibelen, der var den mest udbredte og mest brugte bog. Men det er det bestemt ikke alle steder. Scientology har store skoler, hvor de foretager deres OT-kursusser. Og det er de kursusser, hvor at, de siger, at man kan opnå den virkelig sande kundskab. Scientology har deres boghandler, deres kursuscenter over alt i hele verden. I mange år der lå den på Vesterbrogade i København, og nu er den flyttet til den biograf, der ligger lige ved siden af cirkusbygningen. Og det er bogen Dianetik, som er grundlag for hele Ron Huberts Scientology-bevægelse og alle de principper, at der bliver brugt inden for Scientology, kan man læse om i Dianetik-bogen. Jeg vil ikke anbefale dig at gå til nogle af deres kurser eller foredrag, men det er svært at blive fri for, fordi de lokker på alle mulige måder, og de bruger mange underafdelinger. For eksempel, hvor mange mener, at sådan noget som medborgerkommissionen, eller sundhedsreformen, eller menneskerettighedskommissionen, eller kommissionen for menneskelige rettigheder, eller den effektive grunduddannelse, hvor mange tror, at sådan nogle ting har noget med Scientology at gøre? Ikke ret mange, hvis nogen. Men når du først kommer ind til disse kurser og i disse organisationer, så er du allerede dybt inde i Scientologys måde at arbejde på. Der er for eksempel Landsbyskolen på Amager, Kerneskolen i Vandløse og mange, mange flere, som går ind for Scientology. Scientology har en speciel evne til at komme i kontakt med personer i høje stillinger og kendte personer, skuespillere som her. Og det er hele tiden Dianetik, de bruger bogen Dianetik. De bruger også tv-udsendelser, hvor man bruger den sande form efter Scientologys udtalelser, den sande form for kundskab. Her har vi en skuespiller, som de fleste kender, og der er mange andre skuespillere, der er sangere, der er sportsfolk, der er politikere, som sagt, personer i høje stillinger og kendte personer er Scientology specialist i at få fat på. Og det er hele tiden bogen Dianetik, det der ligger til grund for alle disse ting. På Bibelskolen har vi fortalt en hel del om alle disse ting, jeg har talt om her på disse fire film. Og her kan du gå ind under studier og emner, og der kan du finde den afdeling om spiritisme. Det er ikke kun spiritisme, men det er også om alle de andre ting. Jeg håber, du vil gøre det. Jeg håber, du vil tænke nærmere over, hvad det er for nogle kræfter, at du måske har med at gøre.